fordi som Kristoff også sagde før, så har Jesu påvirket en masse mennesker, og der sidder man noget af en hel del her. Men nogle af jer har formentlig alle, set i mandags, at der er udkommet nogle TV-programmer, børnene fra sovegruppen. Og en af personerne bag det, det er journalisten Claus Birk, som i dagens anledning er kommet i vejen for Odense. Så ham med, skal vi lige besøge. Svendborg er Odense. Ja. Claus, du står lige der. Har du lyst til at komme med på sofaen? Velkommen til TV3. Nej, tak. Jeg må også være med. Det er en stor ære. Det er det jo. Ja. Ja, man kommer ned her. Vi har en lille ting, der lige skal spilles, når IT ellers skal virke. Jeg har mistet min far til hjertestop. Jeg har mistet min mor til sjældent form for lungefibrose. Ja. Så døde hun den 9. juli. Du er rigtig træt. Only got you in my stories, and you know I tell them right. I remember you and I when I'm awake at night. So give it up for falling, baby. I never got to say goodbye. I wish I could ask for just a bit more time. Every step I take, you used to lead the way. Now I'm terrified to face it on my own. De ting, du kunne have gjort sammen med de andre. Vil hun nogensinde være tvivl om, hvor meget du elsker dem? Jeg er simpelthen nødt til at komme på YouTube og blive influencer, fordi
Det var helt vildt, vi skulle være nede med de unge, altså. Men Claus, kan du ikke fortælle lidt om, jeg har haft et længere samarbejde i Jess og dig, og jeg tænker, der er nogen her, der måske godt kunne være nysgerrig på, hvad kræver det at lave sådan en dokumentar? Jamen, det kræver jo nogle børn, som er helt fantastiske, og så kræver det Jess, og så kan det ikke gå galt, faktisk. Altså, det er den korte forklaring, ikke? Men altså, jeg har kendt Jess siden 1999, 98, ja, hvor jeg så nu kan sige et blad fra Kræftens Bekæmpelse, hvor der stod, at der var en sorggruppe for børn i regi af Kræftens Bekæmpelse. Og så ringede jeg så til Jess og spurgte ham, hvad er så det for noget? Hvor mange er dem i Danmark? Han sagde, der er kun én. Den er her i Aalborg, så sagde han, det var da interessant. Du må komme og besøge den. Ja, det må du da godt. Hvad med børnene og sådan noget? Skal man ikke være psykolog for at tale med dem? Nej, vi er bare kommet til det. Jamen, hvad er det, hvis jeg gør dem kede af det? Altså, hvis du tror, du bliver mere ked af det, de her forhold, så er det godt nok høje trænger om, altså. Så selvom det selvfølgelig er på en tragisk baggrund, så er det jo en meget god og meget kendetegnende blik fra Jesus side, det her. Altså det her med, at kom du bare og spørg dem, hvordan de har det, ikke? Og det er jo faktisk det, der brød isen, faktisk, og satte en helt ny bevægelse i gang i Danmark. Fordi det var jo i min bevidsthed i hvert fald starten på alle de her sorggrupper, der også var rundt omkring, ikke? Ja, takket være det samarbejde, I næsten har, har det jo netop været nationalt fokus. Altså, der er jo ligesom blevet et hype, siden at du har været med til at affotografere noget af det arbejde, Jess har stået bag igennem på den måde. Jamen, det er jo Jesses arbejde, som har ramt en bølge i tiden også, som er sådan en kulturel forandring i virkeligheden, ikke? Som undervejs, ikke? Som tager lang tid til bølge, ikke? Men der er nogen, der skal gå spidsen på det, og det er jo Jess og børnene. Altså, det er jo børnene, som har stillet sig frem og fortalt de her enormt blinde historier, ikke? Som har brugt isen og fået andre mennesker, som ikke kender til her problem, til at forstå, hvad det går ud på i virkeligheden, ikke? Og hvordan er det? Det er jo ikke bare sådan forløbet hen over en eftermiddag. Det er jo lidt længere varme. Jesper ringede op i foråret omkring tankerne til den her dokumentar. Og så, Jesper, kan du ikke prøve at fortælle, hvad er det, der ligesom forløber sig? Jamen, altså, det er både i 98, 99 og den her gang, og der indimellem de gange, hvor vi har lavet andre udsendelser, så er det jo tid over tid. Det er noget, som kræver en stor organisation, en stor fordybelse, mange mennesker. Så er der jo masser af fotografer og lydmænd, og derudover er der nogen, der sidder klipper og klister, og får det til at vare 4½ time. Det er jo fantastisk, for det er jo første gang, kan jeg huske, at vi havde mange, mange timers råbånd, som vi kiggede igennem og valgte ud fra. Og jeg havde en bekymring, husker jeg, i 98, den var ikke uvæsentlig. En af de der bekymringer, det var, hvis man bredte de der 45 minutter, som den udsendte bare ud over 15 børn, så var man ikke tro mod det, vi lavede i gruppen. Altså, det var vigtigt at fordybe sig. Og den fangede også, den fangede Claus jo heldigvis meget hurtigt, ikke? Så er det begge Gitte og Marie, som blev portrætteret i en hverdag, som var deres efter, at deres mor var død. Og det er jo det samme den her gang. Det er nogle andre børn, en anden tid, og der er sket meget. Men børn er jo stadigvæk fantastiske, kan man sige, fantastiske fortæller, som jo ikke lader nogen tvivl tilbage, når de åbner op for, hvad deres fortælling er. Nej, det så vi jo blandt andet i mandags, hvor Emil første afsnit blev vist. Hvor mange her i salen så selvfølgelig med? Eller var der nogen, der ikke så med? Dejligt at se, hvad det er. Nogle af dem, der har set dem, det er i hvert fald til stede her. Jamen, det er jo det. Det er jo det, der er så fantastisk. Det er jo børnene, som stiller op her. Og jeg vil sige, at jeg havde rigtig mange andre tv-udsendelser. Men jeg har aldrig været et sted, hvor at, der er en person, der har så utrolig kontakt til børn, som Jess har. Altså, det er helt enestående. Og det, der faktisk er udfordringen, når man laver tv-programmer i den her sammenhæng, det er jo, at vi optager jo i gruppen der, så sidder vi måske med 80-100 timers videooptagelser af en utrolig nærhed og en utrolig samhørighed og sammenhold med Jess og børnene. Og så sidder vi kun og tænker, jamen, hvordan undgår vi at ødelægge det her materiale? Fordi det skal jo koges ned til 4x28 minutter, ikke? Så udfordringen har hele tiden været det her med, hvordan undgår vi at ødelægge det her, ikke? Og det er jo det, der er mest fantastisk ved Jesses kontakt med de her børn, det er, at der er enormt mange
stærke historier, der kommer frem, ikke? Og det er jo børnene og deres virkelighed, og forældrene bag det, det er deres virkelighed, som bliver lagt frem. Og hvis ikke de havde den tillid til Jes, så ville vi heller ikke gøre det. Så det hele er centreret omkring Jes, det vil jeg sige, det er ekstremt vigtigt. Og helt enestående. Men der skal jo også et vis syn på, for at kan finde netop de gode historier og udvælge de børn i gruppen, der ligesom får viderebragt noget. Det er jo vanvittigt flot kogt ned i forhold til, det er foregået over 20 torsdag, ikke? Jamen, vi kunne have lavet mange flere udsendelser. Ja, det kunne have lavet mange år. Der er desværre så mange gode historier og gribende og meget væsentlige historier, fordi det er også det, det handler om, det er jo, at altså, det er jo ikke bare for at bringe gode historier frem, det er jo fordi, at det er vigtigt, at dem, der kender den problematik, at de får et indblik i, hvad det vil sige at miste sine forældre og barn. Ikke? Altså, det er jo ikke alle børn, der får en lykkelig barndom, det kan man bare se i øjnene. Ikke? Og i den her tid, hvor det, alting går fremad, og man har meget fokus på succes og penge og glimmer og bling og Instagram og sådan noget, der er der så bare nogle børn, som lever på skyggesiden af det. Og det er selvfølgelig også derfor, at skyggebørn er relevant. Ikke? Men det er jo de historier, vi gerne vil bringe frem, det er at fortælle de andre om, at der er nogle børn, der lever i den her virkelighed. Ikke? Og der er det simpelthen enormt svært at vælge de historier til, som skal bruges, fordi der er så mange andre gode historier, som ikke kan komme med. Der er så mange børns historier, som desværre ikke kan komme med i de her udsendelser. Så jeg håber bare fremover, at vi også kunne lave flere af, fordi det er hele tiden vigtigt at gøre opmærksom på den her problematik. Fordi at nu er vi så i 20 år forsøgt at gøre opmærksom på det, ikke? Og det har rykket sig rigtig meget, ikke? Men det er hele tiden nødvendigt. Og et af de her børn, som bliver skildret, det er Jonathan, som vi skal møde. Så Claus, tak for dine gyldne minutter, og tusind tak for dit mesterværk, kalder vi det i hvert fald, på Skyggebørns side. Og til jer kan I alle sammen glæde jer til at se de næste par afsnit, som jeg viste de næste tre mandage. Men vi skal have en af hovedpersonerne op, som vi lige skal møde. Lidt af til i mandags, det er Jonathan. I skal lige se et ret stærkt råklip, som Claus blandt andet også har skudt, som ikke lige er helt ved. Men prøv lige at se mig nu. Jamen, det starter faktisk med sådan, at mig og min lillebror befinder min mor som inde i sengen med helt blå læber, hvor vi så kalder på min far, og så spørger, skal læberne se sådan ud? Ja, det har du aldrig set før, det her med en med blå læber, ja. Du kan ikke nøjes med én syg forælder. Posttraumatisk stress. Sådan nogle problemer har han også været blandt mange mennesker. Hvis han har gryde kartofler, der bare skal lov til at sove for sig selv i 5 minutter, og et kød, der skal vendes hver 15 minut, det stresser han fuldkommen over mig. Så for eksempel, hvis jeg så siger, jamen jeg kan lige tage og kigge på kartoflerne, så kan du sørge for kødet. Gør du det? Siger du sådan noget? Jamen det kan jeg godt. Det der ord med at tage ansvar, kender du det? Ja. Tag du ansvar for hjemme? Ja, jeg tager så meget ansvar, som jeg må, og... Hvem siger du må? Jamen, en gang imellem, så kan jeg også godt tage for meget ansvar, synes min far. Okay. Sådan at jeg vil hjælpe med for meget. Hvor er det heldigt at have sådan en dejlig dreng, der vil det? Ja. Hva? Ja. Jeg har hørt mange forældre betale sig over, at deres børn ikke betaler sig. Det er lidt vildt, at der er nogen, der siger, at han nogensinde han tager altså for meget ansvar. Philip, han tager også engang være for meget ansvar. Jamen, det er ikke tvivl om. Det er simpelthen ikke tvivl om, fordi det er en del af det at have en syg forældre. Og man kan ikke lade være med at tage et kæmpe stort ansvar. Jamen, jeg er sådan lidt bekymret for, at han går sådan med det hele, fordi han har ikke sådan decideret nogen at snakke med. Og det er ikke fordi mig og min lillebror bliver fan af at gøre ham ked af det. Og I kan se meget mere til det her, Jonas fortæller i det fjerde afsnit. Er det ikke, Jonas? Jeg synes lige inden vi starter, så synes jeg lige, at Jonas er en kæmpe stor hånd. Det bliver sådan noget røvslag, Jonathan.
fan af dig, så jeg skal ind og subscribe på din YouTube-kanal. Jeg synes, du er rockersej. Det er så flot. Det er så flot, at du tør stå frem og fortælle de her ting. Der er så mange voksne her, der ikke ved de ting, du ved, og ikke tør sige de ting, du tør. Det er simpelthen så dejligt. Jonathan, hvordan er du med i sådan nogle tv-programmer? Det er mærkeligt, at man lige pludselig bliver lagt mærke til på den her måde. Selvfølgelig, man bliver også lagt mærke til på før det her, men man bliver måske lagt lidt ekstra mærke til nu, hvor at, ja, der er lavet et helt program om en, der kun handler om, ja, min historie angående min mor. Ja, og det er noget med, du på efterskole nu, ikke også? Jo. Kan du få lov at gå på gangen med, eller løbe pigen efter dig, Lotte? Jeg kan godt få lov til at gå. Hvad med derhjemme? Jeg ved, at lillebror Philip, han sidder derovre. Kan I få lov at være i jeres by, uden at folk render efter jer, eller hvad det er? Ja, uden problemer. Vi har ikke opnået endnu, at folk bare sådan har ikke kunne lave os hvert fald. Okay, det kommer ikke, altså. Jonathan, lige inden vi startede i dag, så snakkede du og jeg lidt om det der med, da du sådan skulle starte i sådan en sovegruppe. Gider du lige prøve at fortælle de her voksne, hvad du tænkte? Ja, det er en sjov historie. Jeg blev tilbudt det her med sovegruppe og det her. Og min første tanke, det var bare sådan, okay, skal vi nu sidde om sådan en firkantet bord, 4-5 personer, og bare sidde sådan med en akavet stillhed, og bare sådan, okay, hvad skal vi så tale om? Det eneste, jeg kunne så se positivt, det, sådan, som jeg troede, det var, at jeg fik 2 timer 6 og fri. men så snart man så kommer ind i lokaler, okay, det er sådan, at det er. Så hvorfor får jeg så ikke fri i stedet for? Så hvordan er det, Jonathan? Hvordan er det, at snakke med ham der? Han er en fantastisk person, yes, og det er ugribeligt, hvad han kan en gang imellem. Og han kan huske det også. Ja, det er sådan helt vildt. Alle datoer og alt muligt. Man siger, man glemmer med tiden, men det skal vi ikke sige, han gør. Det gør han ikke helt. Men hvordan er det at komme ind i sådan en sovegruppe, Jonathan? Jamen, at komme ind i en sovegruppe, det kan næsten ikke beskrives. Til dem, som der ikke er derinde og har været nødt til, der kan få muligheden for at komme ind, vil jeg stærkt anbefale at komme der sådan en sted hen. Fordi man kan få rigtig meget hjælp ved det, og man kan fortælle om sine problemer, og man kan sidde og så se, det er ikke kun mig, der har det her problem. Der er også andre, der sidder med det her problem, som jeg gør, og ja, så sidder man og hører på andres historier, og så lige pludselig hører, at ja, du sidder ikke alene i det her. Nej, og hvad giver det dig, når du finder ud af, at du ikke sidder alene? Det gør nok, at jeg måske er lidt mere glad for at fortælle min historie og fortælle, hvad jeg har oplevet. Og høre, at der er nogen, der måske har oplevet det samme, og man kan tage gode råd fra hinanden. Så du kan både lære de andre noget, og de lærer dig noget af dig, eller hvordan? Ja, præcis. Yes. Hvordan oplever du det? Altså det her med, at man taler som en gut, som Jonas. Langt til ham. 30 sekunder. Ja, det er lang tid. Jamen, jeg synes jo, det er fantastisk, når vi tager imod nye børn og ser, hvordan de meget hurtigt falder ind eller integrerer sig i et fællesskab. Men vi gør jo meget ud af fællesskab. Vi gør jo meget ud af at understrege for børnene, at de skal være der for hinanden, og vi er der for dem. Og det er jo det helt bærende. Så det er jo fantastisk at opleve, hvordan de udvikler sig. Og få tillid til hinanden, tillid til sig selv. Og tillid til, at der er nogen, der synes, deres historie er vigtig at lytte til, og alle den er vigtig. Det er vigtigt, at der er sådan nogen som dig, der gider at lytte til dem. Jamen, dem er der mange af. Altså, jeg kan jo ikke være i alle grupperne, så vi bliver nødt til at være mange om at løse den opgave. Hvad tænker du i forhold til Jonas og hans rejse eller udvikling? Jamen, der er jo noget naturligt i at have en personlig udvikling som barn og teenager. Og det synes jeg jo, at jeg også kan se på Jonathan. Det har krævet mod, for eksempel, at Jonathan at beslutte sig for at tage på efterskole.
altså så skal man give slip på lidt af det, du gerne vil hjælpe med derhjemme. Ja, alt det der ansvar, som jeg plejer at sige, det er jo helt omvendt, ikke? Han vil efter nogens mening tage for mig et ansvar. Og jeg hører, at utrolig mange forældre, der beklager sig, at der er ingen ansvar til ham. Så hvad er det fantastisk, at man sidder med sådan en, sammen med alle de andre, som også tager ansvar, ikke? Lige præcis. Ja. Så det er en glæde ud over det almindelige at møde nogle børn, som kan det, som Jonas eller de andre børn kan. Det er helt sikkert. Vi har sådan en kedelig tidsfaktor, som er nødt til at spille ind. Så Jonas, tusind tak. Det er et spørgsmål, om vi lige skal have formand Philip herop også, eller hvad? Nej, det er så fint. Men alligevel synes jeg, at I skal både give Philip og Jonas. Som hedder Brød til at gå. Vi har lige fået besøg af Britta Krum fra den romerske familiefond. Og Britta, vi skulle lige have været omkring lidt inden vi lige har dig på, men du har jo blandt andet været med til at få skyggebørn til at blive til en virkelighed fra Jastie i sensommeren 16. kaldte nogle af os fra erhvervslivet sammen og sagde, jeg har den her idé, er der nogen, der har lyst til at hjælpe? Så har der jo sgu været noget, der bliver talt til lige for at få sådan noget til at ske. Hvordan kan det være, at sådan en fond har lyst til at være en del af det her? Det er sådan, at vi har børns ve og vel som en strategi i sagsområdet, og har altid haft en psykisk sårbarhed, og der passer det her perfekt ind i. Altså, det er jo et område, hvor jeg kunne mærke, at der var et behov, som ikke kunne dække i samfundet, og så mødte jeg Jes, og han er, som jeg har hørt flere gange i dag, en fantastisk person. Han er en virkelig god sælger. Han kan sælge hvad som helst. Og heldigvis så har han valgt at beskæftige sig med det her område, og det er vi rigtig glade for. Og jeg er jo meget glad for, at folk kunne være med til at give skyggebørn en opstart, som de har fået. De har jo vist på alle måder, at der er et behov, som var udviklet. Det må man sige, fordi da grupperne starter i officielt fra 2017, der er der jo tre grupper, som kommer i gang. Og på nuværende tidspunkt starter vi. Kan du ikke fortælle, hvor mange grupper er det, der efterhånden er? Landsplan, der når vi nu er omkring 16 eller 17, og den er på vej. Så det er helt vildt på 2 år? Med cirka 15 børn, og det holder ikke helt. Fordi vi har et princip, der hedder, at vi har ingen venteliste, men vi har meget overbelægning. Du har i hvert fald overbelægning i din gruppe. Det er jo vigtigt, at børnene ikke skal stå alt for, at der bliver plads i en gruppe. Så vi tager dem hellere ind, og så må vi prøve at udligne undervejs med nye grupper. Så der er i særdeleshed været et behov, der er særdeleshed og er fortsat. Og det bliver ikke blevet mindre af, at vi nu er på national tv og har fået så meget opmærksomhed. Nu er, hvad sagde du, 5-10 børn bare alene i går, du har skulle kaste ind i nogle nye grupper, ikke? Og der er virkelig og der er fyldt op nu. Og der er fyldt op, ja. Men det er der jo så ikke. Altså, så må vi gøre plads på andet. Så må det være lidt overbelægning end derude. Ja. Vi gjorde det i København, hvor det pludselig voksede til 17 i gruppen. Så fandt jeg har en lille bank af frivillige. Så satte vi 2 ekstra frivillige på at dele gruppen. Også lidt med hensyn til alder. Så nu har vi 2 grupper derovre med 10 og 11 i for teenage børn. Og de bliver nok hurtigt fyldt op nu? Altså, de er jo på vej til at blive fyldt op igen. Altså, så vi skal i gang med nye frivillige og nye grupper. Både i København og i Aalborg. Så det betyder i hvert fald vældig, vældig meget, helt at vi får en håndsudrækning for sådan en fond. Ja. Og det er dejligt, at en lokal fond har lyst til at stille op omkring. Ja. Det skuer jo stadigvæk i nogens ører, at vi ligger i Aalborg. Det er jo, hvorfor har I ikke hovedkontakten her? Ja, hvorfor har vi ikke det? Jamen, fordi vi føler opvokset i det nordlyske, og vi kan godt lide den relation, måske også, som nogen har bemærket sig, og de også skriver til mig, at der er en særlig ro. Og det er måske det nordjyske, ikke? Altså, vi har ikke så travlt, men vi når det nok. Og hvis ikke vi når det i dag, så når vi det næste gang, hvis du kommer. Altså, og det tror jeg, som gennemsyrer vores måde at være på. Derfor hører vi hjemme i det nordjyske. Så jeg har haft Jonas, og nu tænker jeg i hvert fald, at han sammen med nogle af de andre frivillige også kan
og andre i grupperne kan bekræfte det der med, at der er plads til. Man har ikke et halvt år til at gå i gruppen, og så skal man være hele og ud. Altså, man har ligesom lov at være i gruppen, så længe der er noget, jeg gør håb på det. Og det er jo mange måneder og år. Det tager rigtig lang tid. Så tusind tak, Britta. Har du lige en lille... Jeg vil bare sige, at nu ved jeg, at Jes er jo en fantastisk person, men han er også... Han fortsætter jo, at vi andre stopper. Han har en fantastisk evne, hvor for anerkendelse, pædagogi og samtale-teknik, som gør, at han lader børnene... Først behandler man dem anerkendt og ligeværdigt, og møder dem fuldstændig i øjenhøjde. Ikke noget med for voksne bedre viden og livserfaring. Han møder dem fuldstændig i øjenhøjde, og møder dem inde i det rum, hvor der bliver lukket op for den smerte, som de sidder med. Og i stedet for, som jeg vil sige, nøjes med at sige mig selv, straks vil jeg tænke, ups, nu gør det her lidt mere behageligt. Kan vi ikke gøre en eller anden afledning, som man løber? Så bliver Jes i det øjeblik, og få netop det der utrolig værdifulde for børnene med det, og bringe dem videre. Og det er vi utrolig mange, der kunne lære rigtig meget af. Og hvor jeg glad for på, ja, jeg vil ikke bare sige på Danmarks vegne, at Jes han gør sådan en indsats, fordi det er utrolig flot og utrolig værdifuldt. Så vi endelig ved mange år nu. Alle er kun et tal, og alternativet vil være jo ældre, man bliver. Så springer vi lidt tilbage igen, fordi apropos det, Jonathan fortalte i forhold til grupperne, så er et jo, når man er i gruppen og ligesom er i kontakt med Jes. Men noget andet er jo, når man er færdig, eller er man færdig. I skal møde Trine, som er fra Drølø, mit gamle hud. Og Trine, hun har også et særligt bånd til Jes, en af de her sociale relationer, som Pastor Dom talte. I skal lige se et af de her klip, som er af lidt ældre udgave, som Claus også har lavet. Nu kommer der en stor gruppe af børn, når vi snakker om de 400-500 børn, jeg har haft med at gøre. Mange af dem, de drømmer jo om, at de vil være pædagoger, de vil være socialrådgiver, de vil være psykologer, og de vil arbejde med børn i sorg. Så der kommer også en stor gruppe af børn, som har et know-how, som har en viden, som har en erfaring, som siger, at vi vil ud og gøre noget ved, og de bliver ikke til at stoppe. Så i løbet af de næste 10-20 år, så kan jeg læne mig tilbage og ikke, når jeg møder et navn. Så det var en kære hus fra dengang. Sådan tror jeg, det er. Det er der altså ikke stort. Nå, Trine, er du en af dem, der kan stoppes? Som jeg samtaler her. Det ved jeg ikke, om jeg er, men det håber jeg da at blive i hvert fald. Trine, du kender Jes tilbage fra nogle år tilbage. Har du lyst til at dele i hvad sammenhæng? Ja, jeg startede i Jes' gruppe i år 2000, og jeg tror, jeg blev der om 3 år. Jeg startede også med lidt modstand, men jeg hørte en drygge om, at det skulle rejse, og så var jeg klar til at starte i gruppen. På grund af rejsen? Jeg var ikke meget for at skulle starte lidt, ligesom nogen sådan siger, at man skulle sidde rundt omkring i bord og snakke med nogle voksne. Det var ikke super tiltagende, men min far fik mig at være med, fordi dengang kraften skulle kæmpe, så havde fået nogle penge og skulle ud og rejse, og så var jeg til at lukke med. Jeg kom ikke med på rejsen, men jeg startede bagefter i gruppen, og det har jeg aldrig betrudt. Nej. Og du går der 3 år. Hvad er det, der gør, at du gider at komme hos ham yesterday igennem 3 år? Jamen, hver anden torsdag var noget, jeg så frem til. Både med lidt ondt i maven, men også med en vished om, at når jeg gik derud derfra, så var jeg lige lidt lettere og lige en halv meter højere. Yes, han er sådan en voksen, som alle børn burde have i deres liv. Og det var nok grunden til at blive hængende, tror jeg. Det var smukt sagt. Havde du det lidt, som Jonathan fortæller, det der med, at man kunne lære lidt af de andres historier? Ja, selvfølgelig kunne jeg det. Men det handlede også meget om, at det var et
et sted, hvor tiden stod stille, og det der med verden udenfor, den eksisterede ikke rigtigt. Så det var tilladt at sige, hvordan man havde det, og man kunne ikke gemme sig bag et, jeg har det fint. Fordi så blev der den lange stillhed bagefter, og jeg kiggede på en, og så blev man nødt til at sige noget mere, og så kom der altid et men, efterfulgt af nogle tårer, og så kørte den der for. Ja. Jeg synes, jeg for nylig i forbindelse med det her tilgudsindsagerne omkring Emil, det her med, og som Britta lige har talt, at når voksne normalvis oplever, at barnet bliver påvirket, så lægger vi låg på og snakker på andet, og puh, det er så måske også at åbe i vand, eller hvad det er. Hvordan er det den der dag, som voksne kan kigge tilbage på, at du blev stillet de her spørgsmål, også selvom du blev påvirket, og du kunne se, yes, kunne se det, men ikke som den almindelige voksne lige snakker om noget andet? Jamen, det er egentlig ret interessant i Valdes at se programmet, fordi det var faktisk først der, det gik op for mig, at det var egentlig det, han gjorde. Han lod stillhed være stillhed, og så trøstede han ikke, men blev ved med at kigge ind, så han egentlig åbnede sig op og fortalte noget mere. Og hvordan var det at opleve det, altså det der med, at han ikke sprang over og trøstede dig? Det var i første omgang ubehageligt, og når man så havde vendt sig til, at det egentlig også var okay, at det var lidt ubehageligt, så var det enormt trygt og enormt rart og meget varmt. Det var meget kærligt. Hvor dejligt. Ja, skal du huske, Trine? Du har så dårlig hukommelse, så du kan næsten aldrig huske. Jeg kan overhovedet ikke huske Trine. Du kan huske, når hun var født og alt muligt. Ja, men at Trine, det må jeg jo så også sige, at der er selvfølgelig igennem så mange år børn, som gør et helt særligt indtryk på det. Og Trine har så afgørende, det ved hun også godt. Hun har haft en særlig plads i mit hjerte. Jeg startede med at snakke med hendes far og mor, mens hendes mor er ret syg, inden hun dør. Og så er det for bagefter, at Trine kommer med i gruppen. Fordi det sker lige på kanten af de her samtaler. Og Trine passede sådan, du ved, når man tager en strøm på, der passer, det, så ved du, at den følte sig lige på. Sådan passede Trine også, eller en handsk, jeg ved ikke. Trine passede lige ind i min hverdag, min begrebsverden. Så det har været en udsøgt fornøjelse. Det har jeg sagt mange gange til Trine. Hun ved det godt. Og du lærer også en masse, ikke også, Jes? Absolut. Det er jo det der, der går den anden vej også, at du sidder og bliver fortalt om, at du er så fantastisk, men det går for dig også. Jamen er det ikke fantastisk, at man får lov til at sidde der og blive klogere og klogere og klogere af at høre på de børn? Jo. Hvis bare man tiger stille længe nok, ikke, Trine, så kan man ikke andet blive klogere på alle de der vigtige ting, der rører sig. Trine og jeg, vi har også haft mange skæg. Vi mødte Peter Gade, der måske kørte til Aarhus. Og de spillede badminton. Ja, det var skrækkeligt. Peter Gade, han... Han tabte, eller hvad? Nej, det var sådan en sjov kamp eller et eller andet, vi skulle ned og give bolden op. Var det dig, der vinder? Jeg tror, jeg var kommet til at sige, at jeg havde gået til badminton. Så tror jeg måske, jeg havde ønsket den og fortælle, at jeg egentlig aldrig havde lært reglerne, fordi jeg ikke så god til at tabe, så jeg bare spillede for sjov. Og så blev jeg sat op i dommerstolen, hvor jeg skulle agere dommer i den her kamp, hvor jeg egentlig ikke rigtig kendte reglerne. Det var pivet. Ja. Det var gade, ja, det ja. Ja, vi har haft mange skade. Jeg har også haft Trine med det. Trine og Sofie tog jeg med til Skive en gang. Der var noget, der hedder Indervilden, som jeg spurgte. Gør det noget, hvis jeg tager par de der dejlige børn med. Og så tog Trine og Sofie med ned og fortalte om, hvordan det var at være børn i vores gruppe. Og vi fik mange penge af en af dem dengang. Altså, de har også været ambassadører. Og det bliver man jo også, fordi at man selv kommer til at brænde for det. Nu har Trine jo med sig som fri. Og jeg har planer. Jeg har store planer med. Så. Du kan bare vente. Signe, hvad tænker du, dem der sidder herovre, de skal lære eller at vide? Det er noget, du har som barn været under Yes og de frivillige dengang. Og nu sidder du her nogle år efter, næsten 20 år efter. Hvad tænker du sådan, de skal lære eller have med sig?
De har ude fra det, Jonathan fortalte, ligesom hørt, at han siger, at han kan godt anbefale det her. Jamen, jeg tror egentlig, at det vigtigste at lære af Jes, det er netop den der med stillheden og med ro. Og ikke give op. Fordi hvis der er noget, man kan, og man har mistet, tror jeg generelt, så er det at opstille en facade, eller i hvert fald vise det. Fortælle det folk gerne vil høre, at man har det fint, eller man har det bedre. Så jeg tænker, at folk skal ikke tage sig takke med, at jeg har det godt, eller jeg har det fint. Men at gå lidt dybere ind, ligesom Jes gør, det tror jeg, det kan være sammen på hver måde. Det der med at prøve at rumme de følelser, den anden person er i, og så måske også holde det her med sin egen berørthed lidt på sin egen banehælding, i stedet for at gå over i den der, nu fortæller historien. Jes fortalte mig i mandags på baggrund af programmerne, det her med, at tårerne udløses jo som en del af fortællingen. Så når der bliver lagt låg på, når man er midt i at græde, så bliver historien egentlig sluttet. Og man er faktisk midt i at fortælle nogle ting. Det synes jeg var ret interessant lige at få med. Ja. Tusind tak, fordi du har lyst til at komme herop, Trine, og vise det gode eksempel for, hvad en kvinde i Jesus klør bliver udkommet til. Og tak, fordi du har lyst til at ja. Og tak. Til stede i dag grundet af migræne, som har alvorlige senfølger af det her kedelige kræft, men som på sidelinjen altid har omtalt den her person, som var den eneste voksne, hun altid kunne stole på. En kvinde, som har oplevet, at voksne altid har prøvet hende lidt for meget. Jamen, kom nu, så var du ude i 37 timer, jamen, så 30 timer, så prøver du 25, eller så 20 timer. Sådan den der lidt tabu, hele tiden nedturagtigt, det er hende her, Annelie, vi lige skal høre. Hun snakker til dig, Lise. Jeg kunne snakke stolpe op og stolpe ned om alle de gange, du har hjulpet mig op fra alle de kæmpe store huller, jeg har følt, jeg har været nede i. Men ved du hvad? Jeg tror bare, jeg vil nøjes med at sige tak. Bare tak. Og så må du have en fantastisk dag. Smutter. Jeg er så heldig, som jeg ved at kende denne kvinde i privatlivet. Og jeg skal hilse dig mange, mange gange og sige, at du stadigvæk og for evigt altid har en særlig plads i hendes liv. Annelie har oplevet, at senfølgerne gør, at hun ikke kan være på arbejdsmarkedet længere. Og hendes alvorlige senfølger gør, at hun både har høresyns og diverse andre forstyrrelser og svækkelser og alt muligt andet. Line, der sidder her midt i det hele, kan om nogen fortælle noget omkring, hun har skrevet et bog omkring Annelies forløb, vi går ind og læser om. Men Jes har været person som, da jeg lærte Annelie at kende for nogle år tilbage, været den eneste voksne, hun trygt kunne fortælle om, hvad hun oplevede til. Fordi der ligesom blev rummet, at hun havde det, som hun havde. For alle andre var sådan, kom nu, så må du lige. Altså, så der er en særlig person også, som du har præget. Som også præget mig. Som også har præget dig, ja. Jeg kan se det. Kan se det. Vi vinkler det lige en lille smule anderledes. Det var her, Britta skulle have været inde. Så nu har vi lige blivet rundt på gangen. Og så har vi lige en lille hilsen fra nogle naboer. Så nu bliver du nødt til at kigge op på skærmen, fordi du har sådan nogle tosset naboer, som er en af mine mors veninder, der er lidt fjollet. Prøv lige at høre de her søstre her. Mine isdamer. Mine isdamerne, det er guf og kugler. Marianne og Charlotte. Vi spørger lige om det her Jesses nummer, det kan de huske. Vil vi sætte dem på Ja, jeg er Stine fra Skyggebørn. Ja, jeg er i Slotsgade. Ja, du må godt have det. Ja, tak. Godt, jeg har det. Jes har jo fødselsdag, og vi kan desværre ikke komme. Vi vil bare lige fortælle mig, at vi glæder os så meget til at komme over og besøge os. Og der er selvfølgelig en rigtig lækker
lakrids, med lakrids, med lakrids. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dennis. Happy birthday to you. Kan du have en god dag? God dag. Moin, moin, moin. Lakrids med lakrids. Med lakrids med lakrids på, det kender jeg flere af de voksne, der godt kan lide. Det er bare fantastisk. Det er noget, der vil noget. Som du allerede har sagt, og Per også sagde, så er skyggebørn jo nået til nogle højder, fordi Jes har inspireret en masse personer. Og nogle af de personer, de befinder sig her i salen. Så vi vil gerne heroppe, sammen med Jes, se alle, der ligesom har tilknytning, om det er bestyrelsespost, eller man er frivillig i en gruppe, kom herop og lige vise ansigt, så folk i blandt publikum lige får ansigt på, hvem er det, der gemmer sig bag det her skyggebørn? Det var næsten let, at det blev siddet, når bare rejse. Aktiveres, og det kommer vi til at blive, for det er fantastisk.
er dybt taknemmelig over at se så mange stærke kræfter, så mange dedikerede frivillige. Der er her i dag. De er jo ikke, så de sidder der. Ja. Dem har vi haft med, Christina og Ånden. Vi er jo egentlig gudforældre til dem. Vi spørger dem. Ja. Det er vi stolte over. Så tusind tak til alle jer frivillige. Jeg synes også lige, at I skal give de frivillige og bestyrelsesmedlemmer mere en kæmpe stor hånd. Bestyrelse og alle frivillige og grupperne med mere. En lille ting til, at der kommer Elin med her. Nej, skal jeg ikke rejse mig, hvis jeg kan. Så er det også, jeg overrækker denne gave på Spildebørnsvej. Tusind tak. Og det er en personlig gave, så det er en lydning, du holder af. Ja, tusind tak. Tak, Elin. Det er jo ind med gaver, så i dagens anledning, der har vi lige fået besøg. Så Per, vil du ikke lige annoncere, hvad skal der ske nu? Det kan du tro. Vi fik en mail i lørdags af Per Kanstrup, og han skriver til mig, jeg har nogle penge, jeg gerne vil give til skyggebørn, skal jeg bare overføre? Og det var jo en anden måde bare at sige ja, men vi ringede så sammen, og så bad jeg Per om at komme her i dag. Vi har lige haft besøg af Britta Grå i sofaen fra Radioske Familiefond, og det var den, der ligesom lagde grundstenen for, at vi turde gå i gang, hvor vi fik et meget stort beløb. Men de beløb, vi jo lever af i det daglige, det er alle de erhvervsfolk, der tænker på os i alle mulige sammenhænge. Og det skal vi så se et eksempel på nu. Så Per, vil du ikke lige komme herop? Ja, du får lige mikrofonen her. Ja, der var altså en bagtank med, det var her. Det er fint nok. Ja. Kan vi høre her? Ja. Det plejer at tjene lidt penge på dig, når der kommer handler ved os. Det skal jeg se, om jeg kan være med i dag. Okay. Men kære Jes, først og fremmest tillykke med fødselsdagen. Og endnu mere tillykke med de to år med skyld. Jeg har en lille butik i Blokhus, der er større. Jeg har egentlig sådan en plan om at lave lidt flere butikker i nordiske videre nordiske butikker. Og kan vi give en lille bidrag til det nordiske, hvad kan man sige, dem der gør en forskel for andre og specielt for børn, så er vi med i vores planer. Vi har jo tidligere hjulpet hinanden lidt i forbindelse med mit ejerskab i Gæst. Ja. Jeg holder den lige side. Det er en t-shirt, vi har lavet sammen med Anders Morgenthal, hvor der står, I'm your motherfucking drop in the ocean. You matter. Og det var egentlig et projekt, vi lavede i forhold til naturen, hvor vi gav en del til bevarelse af naturen. Jeg synes bare, det passer godt på dig, fordi du gør en forskel. Det er så for vores skyggebørn. Jeg er jo selv skyggebørn. Og ja, det var dengang, der snakkede man ikke om det. Det var tabu, og man skulle sådan ligesom prøve at klare sig igennem det selv. Jeg kommer op fra Strandby op nordpå her, og snakker man slet ikke. Nej, på nogen måde. Det var fisk. Det var fisk, og det var mange andre ting. Men vi driver sådan en lille firma sammen, min kone og jeg. Og vil gerne prøve at se, om vi kan give en lille smule til andre. Det skal ikke forstås sådan, at du er en dråbe i havet. Det er der på ingen måde, men der skal mange dråber til, for at vi kan lave et hav. Og kan vi give en lille smule, og det er kun en lille ting, vi har med her, men kan vi få andre erhvervsfolk til at give en lille smule til det her fantastiske projekt? Og jeg ved jo meget, at det betyder for de børn, der er med her. Så hvis vi kan få lov til at give en lille smule her, så... Tusind tak. Vi ved jo godt, at det er bare en lille del af alle de skyggebørn, der er i Nordjylland og i Danmark i det hele taget. Ja, det er så fint. Men vi er også et lille firma, men vi vil rigtig gerne prøve at se, om vi kan hjælpe til.
når de små mødes, så kan det skabe så stort. Det håber vi. Ja. Det er det, vi går. Er det her min størrelse? Jeg tror det ikke selv, men det er godt. Nej, så tror jeg, det er klart. Ja. Så har vi plads til udvidelse. Ja. Tusind tak, Bella. Og helt stil. Ja, tak. Og sig lige så mange gange tak til dem. Tak. Jeg kommer ned til jer selv og siger tak til jer. Du er altid velkommen. Jamen, jeg kan ikke lade jer. Nej, det skal du ikke. Nej. Tak. Tusind tak. Ja, det var så, hvad Katrine og jeg og mange andre havde valgt at bringe i dag. Så nu slutter vi egentlig bare af med og skyrebørn og yes, et trefoldigt hurra. Så hvis alle folk lige vil rejse sig. Skyrebørn og yes, længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Tak for i dag.